Så siger vi farvel til London og tager mod Birmingham, hvor vi skal se Champions League, Aston Villa mod Celtic. Det ser vi bare frem til. Kæft, vi glæder os til den kamp. Men vi skal ikke lige snydes for, hvad vi lavede i går, for der var vi ude at se en masse fede ting her i London. I London, så det kommer her. Finder noget? Jeg har ikke nok penge til det. Det er jo meget svært ikke at blive fristet inde i en butik som den her. Jeg ved simpelthen ikke lige helt bange for min konto og... Puha. Okay. Det var kun Jule. Jule kommer af med en trøje. Eller kommer af. Columbia t-shirt. Fint nok. Asbjørn, kan du se den? Jeg køber en Gremio trøje med en eller anden spiller på ryggen, jeg har aldrig hørt om. Og har du din Sarapos? Den er nede i. Ja. Og en grim City-trøje. Og en City-trøje. Vi sidder på vej til Birmingham. Vi har lige nået en banan og en Pepsi Max. Vi formåede at tømme hele vores køleskab i London. Til punkt og prikke. Det er så godt. Det er det bedste indkøb, vi nogensinde har gjort. Ingen madspild, ingenting. Og nu har vi lige søgt på vores hotel i Birmingham. Hvilket er... Jeg skal bare vise det, når det kommer frem. Ja. Vi kom lidt tættere på. Det er fuldstændig vanvittigt. Der er et indbygget shoppingcenter, alt muligt. Det er fandme fedt. Vi er kommet ind i det, vi troede var vores hotel. Men det er så vores hotel, der ligger i et shoppingcenter i stedet for. Så er vi simpelthen kommet ind på hotellet. Og det dufter af luksus. Det er bare meget lækkert. Og vi fik lov at tjekke ind tidligt. Så nu skal vi rundt og se, hvad der er. Der er et spa, der er et shoppingcenter. Der er lidt af det hele. Ja. Vi klager i hvert fald ikke. Det er det første snus af luksus, vi får det her på den her tur. Det er godt til os lige på sidste dag. Upti. Nummer 320. Ej, nej. Det er ikke klage over. Og hvad er det for en udsigt, vi har her? Siger vi? Kan du sætte det for? Det kan jeg sgu. Nej. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Ikke dårligt. Yes, man. Birmingham. Kæft, det er lækkert, det her. Birmingham. Thumbs up. Ej, jeg er helt oppe at køre. Så skal vi bare ned i Spanien nu. Og vi har selvfølgelig ikke nogen badebukser med, så det er godt, der er et Nike outlet. Vi har lige købt nogle shorts, vi også skal bruge til den store tur. Så er det bare ved Spanien. Vi skal til at ned i Spanien nu, og man må simpelthen ikke have telefonen med dernede. Så vi ses igen, når vi lige har fået en masse luksus kastet lige hovedet på os. Ses! Jeg ringer lige til Spanien. Vi skal have en tid. Det er meget charmerende med sådan en gammel mobiltelefon her. Jamen, jeg ved ikke, hvad der sker. Hvorfor tager de den ikke? Hello, it's Julius calling from room number 320. I just wanted to know if there's room for 2 in this bar. Okay, thank you. Jeg var kommet igennem til receptionen. Nu sender hun mig til spa. Så er vi kommet tilbage fra spa. Nej, hvor er vi afslappet. Kæft, hvor skal man lede længe efter så dejlig en optakt til en Champions League-kamp. Udendørs jacuzzi med udsigt over vandet. Sauna, pool, jacuzzi. Det hele, det spiller. Nu er vi lige i gang med at få redigeret det sidste og forhåbentlig lagt vores London-vlog ud. Så skal vi ud og finde noget mad. Og så får vi en Uber kl. 17. Altså det spiller max. Og så henter vi også en Uber. Så har vi også fået bestilt en Uber til efter kampen. Vi har ramt Five Guys til en hurtig lille aftensmad, inden vores Uber kommer og henter os. Og så skal vi i fanshoppen og have en trøje til Aues far og til mig. Og Aue, han skal også have halseklæde og hue, fordi... Jeg er jo ikke rigtig tænkt over, at hue den er grøn. Det er min halslisse også. Så for at jeg ikke fryser ihjel, bliver jeg jo nødt til at købe noget, fordi man må ikke have udbanefarver på derinde, når Celtic spiller i grøn. Ja. Den er ikke helt god.
Vi fik sgu købt trøjer. Den er godt nok til Aarhus far, men han kan lige så godt have den på til kampen. Jeg fik den med Morgan Rogers. På. 3. trøje på natur og 5. halsterklæde. Let's go! Og som I nok kan se her, så har vi sgu ramt stadion. Med de ikoniske trapper og murstensværket. Det ligner lidt en gammel skole i England eller et eller andet. Jeg synes simpelthen, det er fedt. Det er engelsk charme på sit højeste, vil jeg sige. Fandme fedt. Dagens kamp er, som sagt, Aston Villa mod Celtic i Champions League. Aston Villa ligger lige pt. nummer 9 i Champions League, og man skal altså inden for top 8 for at gå direkte videre til 8-delsfinalerne i Champions League. Celtic ligger derimod nummer 18 med kun 12 point, så de kan faktisk med en sejr gå op i top 8, hvis de er heldige, vel at mærke. Der er ikke så stor chance for det, men der er en lille chance. Den må de meget gerne tage og skabe en vanvidskamp her på sidste dag på den her tur. Det er jo lidt specielt for begge hold er gået videre i princippet. De er gået videre. De har begge igen. De har dog mulighed for at gå direkte videre. Begge to. I stedet for at komme i playoff. Begge hold er kommet i playoff, så hvor meget der er at spille for, det ved vi faktisk ikke helt. Vi ved ikke helt, hvad vi skal forvente. Men stadionet er røvfedt. Det er vi kæmpe fan af. Det er vi sgu. Og endnu en Champions League aften. Vi har gået og hypet den her kamp op hele dagen. Er det noget med spillerne, der kommer her, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Kan det være det? Okay, så vi har lige fundet ud af, at lige her bag ved os, om cirka 20 minutter, der kommer spillerne til at gå lige forbi. Det er super fedt. They're just about to arrive, so let's get ready to welcome Champions League night. Let's get ready to welcome Aston, our manager. John McGinn! John McGinn! Ja! Kamara Dinje! Nummer Konsa! Og Ramsey! Fury! Ollie Watkins! Tak, Morgan. Der kommer Duran. Igen misser han. Så var de der. De missede min hånd 2 gange ud af 2. Der er så mange mennesker samlet et sted. Det er helt vanvittigt. Det kan kun blive godt, det her. Så er vi på vej op ad trapperne. Jule, han er helt klar. Så tror vi er omkring toppen. Lige at se med det samme. Skal vi da. Det er gammeldags på en lækre måde. Nu sker det. Ej, hvor er det fedt. Der er selvfølgelig ingen kamp uden øl her i England. Nu hvor vi skulle øl her. Menneskerne, de strømmer ind. Fantastisk stemning. Do you have some predictions? Great. Det er så højlydt derinde. Det er helt sindssygt. Det er højere end noget andet sted, vi har været. Det er vildt, det her. Øj! Ej, det er stort, det her, øj.
fucking go! Ja, kom nu! Kom nu! Nej! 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 Come on! Come on! Nej! Der er en Celtic-fan herovre. Det går helt amok. Alle fans vil gerne have, at Celtic-fanen bliver eskorteret ud. Står alle sammen og peger på dem. Står alle og peger og beder om, at vagterne skal komme op. Det ligner lidt, at han kom til at juble. Det var nok ikke meningen. Kæft, mand. Nu jubler han fandme igen. Nej, nu slås de kraftedeme. Holy shit, man. De bliver fandme eskorteret ud lige foran det. Det er fuldstændig vanvittigt scener lige nu. Jeg har aldrig set noget lignende. Han blev simpelthen skubbet 2 rækker ned. Ja, han faldt ned i andre folk. Nej, hvor er det sindssygt. Hvor mange politibetjente der kom. Ej. Så er der straffespark til Aston Villa. Ollie Watkins, han skal tage. Ja. Så Ollie. Kom on. Ind med den. Nej! What the fuck? Han glider i bolden. Hvad sker der? Ja da! 4-2, mand! Sådan! Der slutter den sgu. 4-2. Fuldstændig sindssygt kamp. Nej, hvor er det vanvittigt. Top 8 til Aston Villa. Denmark. You like the Villa? Support the Villa? Yeah, we're on a football trip to watch a lot of games, and we thought we would pass by Villa Park. Så siger vi godmorgen. Klokken er 5:15. Dagen efter Aston Villa-kampen. Og vi er på vej mod lufthavnen nu. Ja. Så er vi kommet til lufthavnen i Manchester på vej hjem. Julie har fået noget mad. Det har jeg også. Ja, vi har været tidligere, så vi er sgu lidt smadret. Så er vi altså kommet hjem fra vores tur til Storbritannien og står lige nu i Aarhus kælder. Det har været en lang hjemrejse. Vi startede klokken 5 i nat morges, og nu er klokken ved at være 5 om eftermiddagen, så en god 10 timer. 12 timer. 12 timer. 12 timer, ja. 12 timer. 12 timer. Men vi skal da lige have lavet et post-match review af Aston Villa. Det fik vi ikke lige gjort i går. Der skulle lige uploades noget Tottenham-video. Vi var for trætte til det. Ja. Så den tager vi simpelthen nu. Og hvis vi starter med stemningen, det var jo fuldstændig vanvittigt. Vi er begge to fuldstændig enige om, at den kamp, vi var inde at se i går, det er den vildeste, vi har været inde at se indtil videre. Ja. Uden tvivl.
Den var alle pengene værd. Den her, den var alle pengene værd. Den var alle pengene værd. Stemningen har vi valgt at give 9,5 ud af 10. Det bliver næsten ikke bedre, fordi det var, altså... Vi fik det hele. Vi fik også en lille slåskamp. Nej. Vi fik højlytte fans, virkelig højlytte fans. Vi fik næsten propper i ørerne. Så 9,5 ud af 10 for stemningen, der er virkelig ikke særlig meget at sætte på den. Den bliver svær at toppe for de andre. Kampen, den får simpelthen også 9,5, fordi der er ikke meget at sige. Den ender 4-2, og den ender ikke bare 4-2. De kommer foran 2-0. Celtic får snedet sig op på 2-2 igen, og så kommer de op i 4-2 igen. Vi får brændt straffespark. Meget sjovt brændt straffespark. Ollie Watkins der. Der var en masse chancer, vi ikke fik filmet, fordi til sidst ville vi faktisk bare gerne nyde kampen, uden at filme den, fordi at den var simpelthen så vanvittig. Der skete noget hele tiden. Man kedede sig ikke på noget tidspunkt, og så ender de jo også med at få top 8 Aston Villa på grund af den sejr der. Så den får også 9,5. Stadion, den giver vi en 8'er. Det var et super charmerende, klassisk britisk stadion. Virkelig gammelt, fra 1897. Super fedt stadion. Lidt lille. Der er lidt med nogle hjørner, men det har jo sin charme. Det kan ikke komme op og ringe med Tottenhams, men Aston Villa stadion var yderst charmerende også. Ja. Så den samlede score, den kommer altså her. 27 ud af 30, hvilket er suverænt nummer 1. Nummer 1. Indtil videre. Ja, det er ikke alt. Det er ikke alt nu. Vi slutter lige, så kommer vi tilbage igen om 3 uger. Og så ses vi et sted i Tyskland. Meget snart. Farvel. Farveler.